Mener du det? Kan jeg virkelig få kebab? Du kan få kebab, du kan få kebab. Kan jeg få kebab? Kan jeg få kebab? Du kan få kebab, du kan få kebab. Kan jeg få kebab? Kan jeg få kebab? Du kan få kebab, du kan få kebab. Jeg kommer ind i din butik og spørger, om jeg kan få mig lidt Du kebab. kan få kebab, du kan få kebab. Jeg kommer ind i din butik og spørger, om jeg kan få mig lidt Du kebab. kan få kebab, du kan få falafel. Jeg svarer, at selvfølgelig kan du komme her og få dig lidt Kan jeg kebab. få kebab? Kan jeg få kebab? Jeg svarer, at selvfølgelig kan du komme her og få dig lidt Kan jeg kebab. få kebab? Du kan få kebab. Men er der ellers andre ting, som jeg kan købe her i din butik? Tik, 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 tik. Er der ellers andre ting, som jeg kan købe her i din butik? Tik, tak, tak, tik, selv tak. skal du have. En hot dog, hot dog, hot dog, hot dog. Det med ketchup, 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 ketchup. Hot dog med ketchup. Pizza, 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 pizza. Lækker, lækker, lækker. Kæft, hvor jeg træt af den sang. Kebab, du kan få kebab. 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 Du kan få falafel. Hot dog, ketchup, hot dog, ketchup, ketchup, ketchup. Du kan få en hot dog, ketchup, hot dog, ketchup. Pizza, pizza, pizza. Hvad med pizza? Kan jeg få kebab? Du kan få kebab. Ja, du kan. Du kan få kebab. Ja, du kan. Du kan få kebab. Du kan få kebab. Ja, du kan så. Du kan få kebab. Ja, du kan. Du kan få kebab. Du kan få kebab. Ja, du kan. Ved du hvad, det er lige meget, jeg er alligevel ikke sulten, du.